Hjemmevideo. Gå galt, går galt. Ja, gudskelov. Hvorfor det? Ellers var der jo ikke noget, der hed hjemmevideo. Nej, og det er der. 1400 har vi haft at vælge imellem. Det har ikke været nemt. Nej, men nu viser vi nogle af de bedste. En god times tid. En mægtig god times tid. Nemlig, men pas på derude. Det er morsomt. Det er meget morsomt. Så hold heller et par pauser undervejs. I skulle nødt gå hen og gøre grin. Og så kører vi! Ha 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 ha.